Jeg hedder Marc-Anthony Aquino, og jeg er 22 år gammel. I min fritid så træner jeg, læser tegneserier, ser serier og spiller videospil, og det jeg spiller allermest lige nu er Final Fantasy 14. Jeg har spillet Final Fantasy 2 over 2 måneder, og det jeg elsker mest ved Final Fantasy, det er at lave raids. I Final Fantasy der kan man lave dungeons og bare hænge ud med sine venner, og der er alle mulige community events, som folk laver rigtig tit. Det ved Final Fantasy, som fanger mig, det er, at der er rigtig meget at lave. Altså selvom jeg har spillet det i 2 år, så føler jeg, at der stadig er rigtig mange ting for mig at lave. For jeg er kun fokuseret på den ene side af spillet, imens der er rigtig mange sider til spillet. Så jeg føler altid, at der er noget at komme tilbage til at lave. Jeg kan godt se mig selv spille Final Fantasy i flere år. For eksempel, der kommer en ny opdatering her til næste sommer 2024, og det er det, jeg bare sidder og venter på, og spiller det, mens jeg venter på det.